Jeg er only glad. Har du aldrig fløjet før? Malu, hun ledte efter sit pas her til morgen. Vi skal bare til København. Bro, tror vi skal til Bali, men skal vi ikke. Bare til København. Gustav, hvis du kalder mig bro én gang til dig. Ikke det der, Malu. Nej, jeg gider ikke mere. Jeg er fucking træt af det her, og jeg siger op. Siger du op? Jeg siger op. Lige nu virker det som en halv intern joke, men det er fordi mig og Malu, vi er jo, og faktisk også Sofie, vi er jo fra Nordjylland, og vi skal over og filme YouTube med Søndergaard i dag. Og jeg føler bare, at alle de der københavnere, de snakker dansk slang, sådan noget, ikke det der bro. Malu, kom med dit bedste slang. Hold din fucking kæft, jeg slår dig. Det er jo ren kaos, vi lige har. Hvis man er en myk gammus, og det er den perfekte skoren der for dag, det er okay, så vi har så valgt at rykke plads, fordi Gustav han blev fucking sur over, han ikke fik vinduesplads. Ja, det er ikke fucking sur over det. Så vi blev nødt til at gå op til piloten og bede ham om at rokere i hele bordplanen. Jeg ved bare, at hvis der ikke sidder nogen, må man gerne sætte sig herovre. Og hvorfor skulle man ikke vil sidde her? Fuck, den tracker min næse nu. Det vil du så tænke over. hej folkens! De er ordentligt søde, Robben Samse. Fuck, hvor er de cute. Ja, de er så cute. Nu går mig med luftforholdet. Fordi vi skal være så... For satan! Her er Anna studiet. Ja, okay. Må jeg se. Nu går jeg virkelig kommet ind. Behind the scenes. Jeg føler, det her er sådan, hvor man ikke kan røre. Jamen, du må helst ikke have sko på. Boy. Man skal altid bare give lukket det der vlogging-kamera. Ja, jeg flokker for. Han har filmet min røv sådan her tre gange i dag. Ja, jeg filmer hele tiden din gød. Det er lige en svaneflex. Svaneflex. Top 200 på Spotify lige nu. Det er crazy. Ja, Loke han er jo tømmer. Jeg tror ikke, det er klogt at ringe til Loke. Jeg tror godt, man kan ringe til Loke. Ja, han virker ikke som den bedste holdmærke i verden. Måske den sødeste, den flotteste. Men den bedste, det ved jeg ikke. Nej, men prøv at man kan for helvede ikke være god til alt her i livet. Det er en crazy god, men jeg tog de der helt orange Noctas. Kan du dem? Lukke, vi får dem om sådan noget 3 dage nu, tror jeg. De er på vej, okay. Har jeg hørt i min øresnegl. Jeg ved stadigvæk ikke, hvad vi skal, men det er måske meget fint. Det tror jeg okay. Altså, jeg har bare... Jamen, problemet er, jeg ved ikke, hvad jeg selv er i tvivl om, men jeg tror bare... Det er bare sådan, man ved ikke helt, hvad man skal sige. Nej, men det er fint. Der er ikke et script, jo. Det er perfekt. Okay, sygt nok. Dem havde jeg da også valgt dig. Nej. Dem havde jeg ikke valgt dig. Ja, dem havde jeg ikke. Fordi folk er altid sådan... Men bro, jeg har også de der basic stil, altså. Du skal bare have et eller andet sygt. Men du burde fucking bedre. Det går bedre. Du blev bedre, crazy. Første gang jeg mødte dig, så var du sådan, Loke, du skal være min stylist. Ja, nej, det var også forsøg, bro. Det tæller ikke. Du stod sådan her. Jeg kan være en stylist. Jeg snakker altid sådan her. Jeg stod ægte og sådan her. Hvor meget skal du have? Drop om en måned. Ish. Hvad kommer den kun i den? Er det sort? Mørkeblå. Den er fandme flot. Det er luksus. Er det 20 kroner? Ja, jeg tror, det er langt mere. Nej. Det er sgu da billigt. Og så bare det her kamera, og så skal vi se den her sammen. Jeg står på sådan en fashion-tilsæt. Så står jeg bare her sådan, bro, bare ikke. Nej, der er sådan lidt her, ikke? Nej, det er ikke okay, det er ikke meningen. Jeg tror, det er sådan. I dag skal vi rangere outfits fra billigst til dyrest. Lidt mere sådan. Var der ikke meget af det? Okay, det var bare så meget sådan. I dag skal vi rangere outfits fra billigst til dyrest. Du, jeg er bare rent behind the scenes kamera i dag. Behind the scenes. Okay, har I nogen planer til, hvad I skal gøre? Jeg kan se det billigste allerede, det er ham, der har de der dead ass Nike sko på. Ja, ja, så kan jeg se, at ham, der er dyrest, det er nok de der Vanilla Carter. Det tror jeg også. Fordi at de koster de fucking 6.000 eller sådan. Ja. Men det var faktisk måske lidt taktisk dumt af mig, at jeg ikke lige skimmede dem ordentligt. Jamen det gør jeg. Det gjorde du? Ja, men det kommer jeg sikkert. Fedt. I lige kommet ud. Jeg føler. Hvorfor er jeg? Jamen altså, det er sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, uden at jeg afslører mig. Nej, det er så tricky. Nå, der kommer et eller andet sådan længere op på det her tøj, sikkert. Ja, så kommer en eller anden bomber jakke sikkert eller sådan noget sindssygt. Hvad fuck er der mere? Nej, altså, det var bare sådan en lort. Ja, ja. Vi er ordentligt glade. Nå, det er det der. Jeg føler, vi gjorde det godt. Wow. Så godt, som man kan. Jeg tror, efter det, vi opdagede til sidst, der tror jeg, vi... Hold nu kæft. Vi opdagede til sidst. Nu ved man, hvor der kommer ud. Ja. Det er grills. Det er sådan noget grills. Ja, spyt den der i. Tag den her i. Hold. Lige ind.
Jeg hedder Loke, og jeg er med Lue med. Nogle tanker lige, end du skal på? Er der noget, vi ikke må sige? I må spørge om alt ud over, hvor det købt hen, hvilket mærke der er, hvilket pris, eller hvad prisen er. Okay. Man kan også spørge sådan, hvad er det dyre siger, eller hvad det er. Hvad hedder I? Nej. Nå, hvis I nu kender jeres navn. Nej, men bare altså, sådan, I kan gerne spørge, men ikke noget content, før vi filmer. Okay. Nå, jeg troede, I var ikke ud. Kan bare på med det samme. I vil gerne starte med navnene. Det er 1-5, billigst til dyrest. Og I arrangerer bare sådan rundt efter rundt, som I har lyst. Vi skal lige lave et stort klap. Ja. Det var meget citron. Det var godt. Hold da kæft. Hold da. Så må vi bare starte fra den af. Jeg hedder Loke, og det her det er... Det er med nu. Hvad med lyd? Jamen, vi får lige mikrofoner på. Vi tager lige nogle af deres. Lige før de skal stå væk af det der, så kører man det fint væk. Det her med de venner, som ikke er lidt mærkeligt. Men I har heller ikke set det fejl, så det er ikke set det. Nej, jeg ved ingenting. Ah, bedst. Okay, jeg tror, jeg har det. Ja, jeg ved, vi har det, ikke? Jo. I vidste meget mere. Sådan meget mere. Ja, vi vidste mere. Langt. Ja, ja, bro. Langt mere. Forstår du det, der handler om? Forstår du? Ja, der er en joker, som I ikke har set. Bro, vi fik den til næsten at tage bukserne af for at se under. Forstår du? Fik den til at hoppe og danse sådan her. Ja. Vi bliver demonetized. Hvorfor? Fordi man ikke sin numse, eller hvad? Jo, for den er sgu da ikke lige sådan. Nej, jeg mener ikke. Der var vi så røv med. Hvem har det dyreste røv? Den er, den har en pjerse. Dyreste røv, okay. Den er fake, den er god. Jeg kom virkelig til at være. Jeg vil bare ønske, at jeg vidste hans ur, det var fake. Det kunne du se. Jamen, jeg fatter ikke en skid. Da han gjorde sådan her, så sagde det bare klir. Jamen, jeg fatter ikke en skid ure. Det er det, der er galt. Jeg var sådan, dengang I kom ud til os, og I siger, en eller anden detalje, og vi har bare fucking styr på det. Og bla bla bla, de siger til Loke, nu glor vi alt igennem. Vi glor alt igennem. Jamen, jeg skal se bælter, jeg skal se alt. Og så rykker ham der, den ene, han rykker bare bæltet op, så er der bare et fucking betonge. Det var et sygt bælte. Lidt grimt, men det var sygt. Mod lufthavnen, så skal vi redigere 10 milliarder TikToks. Fucking random. Lige færdig. What? Hello. Shit, han har timet. Hey, godt at se jer. I lige måde. Og velkommen til København. Tak. Altså, er I kommet i dag? Ja. Og så sker nu. Vi har så meget content, vi skal have redigeret til TikTok. Det er fucking mærkeligt at sige. Vi redigerer content til TikTok. Det er så steneren, men det skal gøres. Vi skal huske metroen midt i myldretrafikken. Det er og med dumt. En ting, jeg skal vide med Lu, hun hader offentlig transport, som jeg hader. Jeg får angst og PTSD og klaustrofobi. Hvorfor? Jamen, det er galt. Nu laver vi lige en fed montage mod lufthavnen. Godt. Hvor så der ikke montage i vlogs? For helvede. Det bestemmer jeg dig selv. Jeg selv redigerer den. Det bestemmer jeg selv. Jeg snakker ordentligt. Jeg filmer stadigvæk. Seriøst. Ej, lad være. Jeg har aldrig nu. Lad være. Sygt, at der er en rulletrap, der er så kort. Ja, det er faktisk ret sygt. Altså. Det er da ikke boomer. Nu bliver det her, i stedet for en montage, så bliver det klip af mig, der får trash talk imod mig, Amalou. Det er vennerne til. Det er jo fordi, jeg siger, at der er ikke nogen, der gider at se en fucking montage. København er stået for mig. København er vildt for mig. Hej alle sammen, velkommen til den her video, som bliver en montage over min tur til Københavns Lufthavn. Jeg havde tænkt, det skulle være 10 sekunder, Amalou. Nu bliver det 2 minutter, der er fucking ja varme, det er lort. Heldig, jeg ved sådan, der er blevet brugt på det kamera, det har været dig og din rolige montage. Og jeg ved bare, når du træder tilbage, så ved jeg det, fordi du ikke er i gang med det. Nej, hold nu op. Ja. Det er vildt faktisk, du er bedre til jer, men jeg er ikke engang så god til det. Du gør det. Faktisk tænker jeg sådan halvakad, så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige. Du gør altid jer. Det kan jeg ikke. Men det fede er altså, at når du så endelig lukker munden op, så er det ene. Kloge ting, jeg siger. Tak skal du have med. Brab, der kommer ud. Brab? Ja, det er sådan noget, den sammentrækning af jab og bræk. Brab. Vi misser. Så lander man i Aalborg igen, og så er der bare seriøst pisvejr. Hvis I vil have flere vlogs af mig med Lu, som rejser ikke verden rundt, men Danmark rundt og laver imod grineren, så husk lige at like og subscribe, så lover jeg, at så kommer der flere. Vi ses. Jeg kigger derovre, fordi skærmen er der, men det er der, jeg skal kigge. Ja. Ses.